Det er super fedt at få hud på. Og det er simpelthen bare noget, vi har gået og ventet på, siden vi startede. Jeg valgte simpelthen en HF, fordi jeg havde gået på en STX inden det her, og fandt ud af, at det ikke var så meget for mig. Så jeg ville gerne finde et sted, hvor der var flere forskellige slags typer, der egentlig kom det samme sted. Så man også følte, at man kunne passe ind, og man kunne finde en masse forskellige venner og få nogle nye relationer. Jeg synes, at fællesskabet her på KPH Syd har været et af de bedste fællesskaber, jeg egentlig har haft i min skolegang. Altså både det fællesskab, vi har imellem eleverne, men også i, altså med lærerne. Altså, vores lærere har været så super dygtige alle sammen, og man har bare følt sig accepteret. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave bagefter, men det må jeg jo finde ud af og se, hvad tiden bringer. Men jeg har kommet ud med nogle gode karakterer, så jeg har i hvert fald nogle døre åbne nu.